Cheers. Det er noget for dig. Ja, det er for dig, Vej. Den smager lidt tunge. Ja. Hvor skal vi kigge ind til det, han er? Den er sådan her også. Ja. Okay, den er topløbende faldet ned, så skal vi rette den der, ikke? Oh my god, det er hårdt langt i tid. Ja. Ja. Nej, det gør det ikke. Ja. Hey guys! Velkommen tilbage til kanalen. Oh my god, i dag har jeg en speciel video til jer. Det er helt spontant, vi lavede den video her. Mig og min dejlige veninde Amanda Sasha her, som blandt andet har altid fikset sit hår. Vi er ude at spise lige nu, men det er bare ikke hvor som helst. Det er et sted, som jeg simpelthen elsker, og det er et sted, jeg altid tager hen, når det er særlig anledning. Og nu hvor min veninde Amanda her har fødselsdag, så tænker jeg, at jeg vil kende hende her på Tivoli Hotel, hvor vi er på Sticks & Sushi og ved Tivoli Hotel her. Og guys, hvis I ikke ved, hvem jeg er, så hedder jeg Celie, og tusind tak, fordi I kom på kanalen her, og hvis du er ny og ikke har været her før, så synes jeg, at du skal trykke like på din video og subscribe på kanalen, så får I en invitation og lægge en ny video op. Og til jer, der stadigvæk føler trofast med, så hjertelig velkommen tilbage, og det er dejligt at være tilbage på kanalen og lave sådan nogle forskellige videoer til jer. Og jeg har mange andre spændende ting her på klip, der kommer løbet på kanalen, så bliv hængende. Stay tuned, for der kommer mange spændende ting at sære. Så vi har bestilt lidt af hver, og så tænkte vi bare, at eller det var helt spontant, yeah. At hun spurgte mig, hvad er en mukbang. Og så siger jeg så, ja, mukbang, hvor man bare filmer sig selv, som jeg har forstået. Man filmer sig selv og fortæller jer, hvad man spiser, og så spiser man bare, og så snakker man. Og nu hvor vi er på sådan en rigtig lækker restaurant, som jeg synes, jeg elsker Stick & Sushi. Og der er så hyggeligt heroppe, og der ligger et lækkert view lige foran os, så kan vi vende kameraet om lidt, så jeg kan se det. Vi har udsigt ud til vandet. Det skal I ikke glemme af. Nej, det er så flot. Og det er Mandes første gang i den her, så det tænkte vi bare at finde en video til jer, hvor vi spiser. Og vise, hvad det er, vi skal have lidt af hvert. Så vi tænker, at vi går bare i gang med at spise. Kamuslinger, ja. Yes, kamuslinger. Det har vi bestemt gjort. Men jeg tænker, inden vi går i gang, så tænker jeg, at vi skal skåle. Det synes jeg, det er som en god idé. Skål, smukke. Og tak, fordi du vil komme. Ja, tak for din vej. Det er det hygge. Ja, altid. Og bare lige for at fortælle lige hurtigt, at Amanda er en af mine bedste veninder, og vi har et fantastisk godt sammen, og vi har fået et stærkt venskab, og ja, og det er vores første YouTube-video sammen. Ja, det er det. Hun laver så ikke YouTube, og jeg, men vi tænker, at... Why not today? Why not today? At have et minde sammen på YouTube. Ja. Altså, jeg har sådan en godt tøj på, og han har sådan en masse... Tak, Slukke. Lækker tæt. Nå ja, jeg har taget lime. Eller lime. Jeg har taget neonfarve på, som I kan se her. Og det outfit har jeg haft på én gang, så jeg tænkte, hvorfor gik det i dag? I den anden, vi skal ud og dress op. Så har jeg taget en matche taske med, men det outfit. Den nye taske fra Steve Madden. Den er så fin. Den fungerer både som en clutch med håndtaske og bæltetaske, så jeg kan faktisk finde det af, men jeg synes, det er ret fedt, at den hænger her, når jeg har rundt om som bæltetaske. Men hvis jeg tager den af, så kan jeg bare faktisk holde den sådan her, og så bliver det som bæltetaske. Den fås også i sådan en neon pink, og den her farve her, og jeg elsker Steve Madden, det er super lækker. Og det er altså ikke en reklame, selvom det er en PR-gave her, men bare lige fortælle jer, at det er derfor, jeg tager det her på i dag, sådan lidt mere, og det her Steve Madden, jeg har her. Som jeg har set på Instagram før. Det har jeg taget på i dag. Hvad har du taget på i dag? Jamen, jeg har bare sådan en pose på. Den er cute. Sådan stadig sexet, men afslappet. Yeah. Sådan cute summer-ish. Summer shine, nu på en grå... Vejret er ikke så godt i dag. Men det kan I se om lidt nu, hvor den kommer om lidt.
Vi kan lige fortælle, hvad vi har bestilt at drikke. Ja. Nu klokken er kun været 3:30. Ish, 3:30, så det er lidt til dagen, så vi har bestilt. Når en alcohol drink, det her hedder lidt Yuku. Yusu. Nå, men det er lige meget. Vi har bestilt en japansk lemonade. Og den kan fås også som alkohol, en cocktail, så kommer der bare alkohol i. Det er der bare så non-alkohol, den er super lækker. Virkelig en god sommerdrik. Det smager godt, den er super god. Meget forfriskende, der er citron og ingen kød kan mærke. Der er andet i den, det er super lækker. Lækker, den pæls lemonade. Det kan varmt anbefales. Det er det så fint med på mobil, ikke guys? Så satiret er virkelig, det er bare på en Louis Vuitton-task. Og det er bare mobilen, der står sådan, jeg håber, at den ikke falder. Så det er helt sådan meget low-key. Men nu tager chokolade. Ja. Okay. Vi har selvfølgelig bestilt nu kiksen ved ansigt, men nu skal vi få se på maden, det er fint nok. Vi har bestilt noget edamamebønner, det elsker jeg, til at starte med. Og så synes jeg, det er, man skal komme citron på. Ikke? Ellers er det rigtigt. Synes jeg selv. Og så kan jeg sådan en fin pose af det her. Og så lad os starte med det her. Det er også altid godt. Det er sikkert det. Det skal man have. Det kender de fleste. Nogle gange kan jeg bare sidde og se film, og så bare kunne spise dem her. Og sådan en hel balje. Det er også virkelig lækkert. Det her, det kan man ikke få nok af. Nu har jeg lavet mukbang spørg, hvor jeg har testet sushi fra Lidl. Ej, den var ikke god. This is a different kind, guys. Det er det så helt noget andet på en helt anden niveau. Men hvis I gerne vil vide, hvordan det var at spise sushi fra Lidl, supermarked Lidl, så synes jeg, I kan tjekke en video her. Jeg kan lige lægge den her sted op i hjørnet. Men jeg har også lavet mukbang, hvor jeg har spist andre ting, burger og sådan noget. Men sushi på Lidl, hvem gør det mod sig selv? Ja, jeg ved det godt, men jeg tænkte, og jeg havde altid set det, var sådan, nu prøver jeg det. Men så ved du, hvordan den er, hvordan smager den? Det smagte selvfølgelig ikke dårligt, og det smagte ikke godt. Det var sådan ligegyldigt, men det var sådan, det var sådan tørt og kedeligt. Det var sådan surviving food. Ja, det var sådan unødvendigt. Så vil jeg hellere købe en, ja, så vil jeg hellere købe, en færdiglavet, det ved, lasagne. Nå, skal vi starte med kramhuslingerne? Ja, I got them for us. Kan du vise dem? Ja, det tænker jeg lidt, I skal klippe af. Det her, det ser altså virkelig lækkert ud. Vi har ikke smagt det endnu, but... Det er for... Oh my god. This is... Det er kramhuslinger, guys. Lad os prøve dem. Det er lige noget for dig. Du er så gammel. Ja, jeg kan godt lide, at jeg skal spise sushi på YouTube. Super lækkert. I love it. Det er faktisk sindssygt godt. Og det er lidt stærkt. But I like the chili. Jeg synes, sådan noget stykker der ikke. Og der er lidt chili-stykker på, og sådan noget... Er det basilikum? Koriander er der på. Koriander. Og noget... Hvad hedder de der? Jeg kan smage sand. Hvad kan du smage? Sand. Jeg håber ikke, det er. Nå. Ikke særlig. Nu må jeg godt overse. Det er kramhuslinger. Ja, det er grønt. Der er sådan noget havsat på. Havsat, ja. Men og så er det der... No idea. Smukke, jeg har kigget på dem her længe. Jeg vil gerne smage de her. Prøv at se, guys. Det er sådan en sød bold. Er der noget, hvad det er? Det er krabbe. Nå, krabbe. Krabbe. Med sådan noget grøn sauce. Lad os prøve dem. Hvad? Det må jeg... Cheers. Det er godt. Altså, mukbang video, jeg ved ikke, hvis vi snakker, hvis vi bare snakker med, hvis vi viser, og... Altså... Ej, det her, det er virkelig, det er til at dø over. Okay. Og husk saucen. Den er også god. Jeg kan ikke forklare det, guys. Den smager på tungen.
og man kan smage krabben. I'm in heaven. Saucen er lidt sådan mayo-agtig. Alligevel. Smager så godt. Jeg tror, der var wasabi lige chin mayo. Der er wasabi. Okay. Rigtig god. Ja. Guys, jeg ved, at vi er ikke kedelige, fordi vi bare æder og sidder og æder, men det er det, man gør. Og jeg smukker træk det sidste stykke sammen til mig. Der er to, når en til svær. Er der? Det er ret dyrt en tallerken der. Der er ikke så meget på den. Remember to get it all with you. Hvor spiste det hele. Og, og sliks tallerken. Jeg slikker den rent bagefter, der er ikke kamera på. Der, prøv at se. Prøv at se, hvor lidt det er. Prøv at se, hvor stor tallerken er, guys. Og der var ikke særlig mange stykker på. Det var så mini, mini mad. Ja, men det smager godt. Så det her det er faktisk fra mit hjemland Vietnam. Det er friske forårsruller. Jeg tror, der er, vi har bestilt en and. Ja, det er en and. Og med iceberg i. Meget simpelt. Det er det, vi laver her. Vi er lidt skandinavisk inspireret. Og normalt, når vi laver i vores hjemland, kan vi andre grøntsager ind. Og så er der sådan en peanut sauce til. Det er første gang, jeg skal smage sådan noget spørgsmål. Det er løg. Og der er også avocado i. Det gør det virkelig. Og så dypper vi ned i den her peanut sauce. Det kan godt være. Det er faktisk, når du smager, men du kan tænke, hvad du synes. Det er faktisk ret sundt. Det er bare ris, der bliver deres tømme. Så det ikke indeholder så meget kalorier. Det er fint. Det er meget friske. Og det kan godt smage, det er sunde. Ja, og det er friske, og det er fyldt med grøntsager i. Det smager lidt bare salat, faktisk, i en rulle. Se, and, avocado, salat med rulle. Jeg tror, det er rødløg, det der. Dip med peanut sauce her. Sådan dig? Det er sådan en rullet salat. Den er ret lækker. Det er også en god dressing. Den smager så god. Ja, den er virkelig lækker. Jeg elsker generelt bare alt med peanut. Det gør jeg faktisk ikke, men en god peanut dressing er god. Jamen, jeg er ikke så god til det der peanut butter. Den er blevet endnu for noget, altså det mener. Du sidder bare og stripper lidt. Sådan er det, når man er sådan trænet. Thank you. Sådan. Ej, det er altså en god sovs. Jeg er typen, der laver lyd, når jeg spiser, hvis man er godt. Ej, du kan se, den tager jeg lidt bare. Du kan se her. Oh my god. Ej, skal vi tage nogle sticks? Ej, skal vi tage nogle sticks? Er du ved med? Det er sgu lidt koldt. Ja, lad os spise det. Jeg er glad, at de kommer senere. Okay, du kan fortælle, hvad vi vil bestille. Okay, men her der har vi vores sticks, og her der er der laksesticks, så er der nogle kyllingekødboller, og her der har vi taget nogle andehjerter i sådan en sovs. Og jeg elsker andehjerter. Og bare den der sovs. Ja, alle kan lide det med andehjerter. Jeg tror, det er kajaki sauce. Ja, kajaki sauce er den her. Ja, laks, kyllingeboller og andehjerter, og så har vi fået sådan en kæmpe lækker citron her. Så vi tænker, vi squeeze på den her laks. Ekstra lemon. To the crew. Skal vi starte med laksen? Ja. Så kan vi gøre sådan her, så det ikke spiller for mig selv. Vi ser dig, du er godt på. Jeg tager til lærken. Jeg håber på det bedste. Jeg tager den ene her. Let's check in. Wow, der er meget af det der på. Den er godt super. Cheers. Cheers. Altså lak kender man, det smager rigtig godt. Ja. Den er ikke tør, den er rigtig slagt gennem her. Jeg havde noget lak for meget, det er tør. Ja. Det var perfekt. Der er heller ikke noget værre, når man glæder sig til sådan et stykke laks, ikke? Det er sådan helt tørret. Nej, det her, det er saftigt og godt. This is like, not gonna last at all. Oh my god, guys, vi skal vise jer, hvordan man sidder her. Vi har været at sidde i det område her, der er ikke så langt at sidde her, fordi man sidder ikke som i Japan, man sidder nede på gulvet. Men vi snyder lidt. Vi snyder lidt. Det vil sige, alt er flat her, så det gulvet her.
så man kan sige, at i appen sidder man på hug. Men her har de lavet sådan noget under bordet, så kan man sætte sine fødderne ud af. Vil du se det? Og ellers sidder man sådan på gulvet-agtigt. Kan I se? Og så er der huller under bordet. Ja, meget japansk inspireret er det også. Og så er det lige det område for os selv. På den anden side, så er det almindelige bord og stole. Men vi tænker, at vi gerne vil prøve det her af, fordi det også er mand af første gang. Og så har vi lige lækkert view her, guys. Skal se her. Det her, det er vores view. VIP-view. Ja, helt for os selv. Og så har vi det her view her. Super lækker, hyggeligt. Og det er midt på dagen, så er det også flot om aften. Lad os prøve kvinderbollerne. Ja. Meget spændende. Cheers! Det er god. Ej, undskyld. Jeg sidder bare her og skimmer. Jeg er vant til dig. Amazing guys. Normalt er jeg vant til større butter, men det er perfekt større. Ja, lige til i dag er det. Jeg glæder mig rigtig meget til Annie Erdner. Jeg tror, det er gode. Skal vi fortsætte? Jeg køber, hvis vi så hurtigt. Okay. Men de var altså også gode, de der køberne. Ja, rigtig gode. Det er mere lidt af dem fra vores tarmi. Ja, det er rigtigt. Men de har ikke alle hjerter, så det glæder mig til. Det her, det glæder mig til. Jeg elsker hjerter. Lidt sej, hvis man gør. Lidt alle kan lide det. Det er ældste hjerter, der lever. Det lever også så lækkert. Og kyllingen, ja, det er der, synes jeg. Godt, jeg har fået nogen af en her, der kan spise det med mig. Det kan alle, der kan lide det. Nej. Er det ikke længere? Jo, jeg har ingen idé om, hvordan det er. Hvor hurtigt det er. Det var inden min mund, så sluger det sig væk. Rapid. Swallow it. Var det en god dag? Jo. Det her er det liv, guys. Jeg sidder stadig i kæmpe. Og vi er helt oppe i toppen. Og vi er stikket sushi. Penthouse. Jeg gør det. Sidst der var vi så på den anden side, hvor vi var på MASH. Der skulle han nok have filmet det. Ej, det skulle jeg filmet det der. Der kunne være en rigtig god mad. Og det er på samme etage, men det er bare på den anden side af bygningen. Der har lige så MASH her oppe i Tivoli-hotellet, og herovre har lige så stiks som sushi. Ja. Det er sjovt, du har spist tit på MASH, men du har aldrig spist på den her. Ja. Jeg ved det ikke, jeg er en sucker på kvinde. Hun er en beef girl, og jeg er en sushi girl. Ja. Og jeg er sådan en beef boy, men jeg elsker bare sushi. Yes. Jeg tror, fordi jeg er Asian. Ej, det var sådan nogle gode hjerner. I know not many people likes it, but... Fordi vi er kun med kærlighed, så vi elsker hjerner. Ja. Yummy. Skal vi... Søde mennesker kan ikke få noget. Så må jeg allerede næsten med. Jamen, du har selv så travel, når vi kom. Ja, jeg var så sulten, at jeg var nødt til at spise noget ris derhjemme og kylling. Can you believe it? Du er spise, ja. Så går man ind og spiser. Jeg skulle vente 2,5 timer for at spise her. Ja, det er også hårdt. I can eat, man. Skal vi prøve dem her, så vi sushi først? Hvad er det her? Så har vi bestemt sashimi. Og kan man have det sådan uden der? Kan se, guys, sashimi, det er fisk. Det er laks, skåret i sådan tynde skiver. Det kan man få sashimi med forskellige slags fisk. Men det har været laks. Ja, og det er sådan noget, jeg ved ikke, hvad der er ovenpå. Asiatisk grøntsager. Så hvis man kan lide rå fisk, så er det her der, der er vejen frem. Nå, lad os prøve sådan noget. Ja, jeg skal lige lære, hvordan jeg samler sådan den her op. Der var svar, vi er ovenpå. Ja, det kan jeg se. Spiller på det selv. Godt, du lader en serviet. I know. Jeg tager et stykke til, hvis jeg kan gøre det.
Den er lige blevet flambet over. Den har lige fået en flambering på ydersiden der, så sådan lækker sovs. Ej, hvor ja, nu vil jeg sige, det er lige meget. Et stykke himlen. Det er meget, der smager stykke himlen. Nå ja. Der er noget på den her. Er det ikke? Mm-hmm. Ja, det fik jeg det. Jeg kunne bare mærke det om. Ej, hvor er vi gode til at spise. Vi er så dygtige. Okay guys, jeg glæder mig simpelthen meget til vores sushi-tallerken her. Så vi har noget hele her i midten. Med laks, avocado og tun. Og så har vi nogle California rolls. Nej. Nej. Kind of roll thing. I don't know, special roll for os. It's, men det ser rigtig lækkert ud. It's a roll. Det ser rigtig lækkert ud. Ja. Ja, det var et andet rettet. Hvad har vi fået, da vi ser reje i? Tampudrejde i den her. Yeah. Nå. Skal jeg skal i hvert fald have noget sojasauce først. En tampudrejde. Og så skal jeg have noget wasabi her. I min soja. Og så også en ingefær her. Ej, jeg siger altså ingefær. Jeg elsker ingefær. Tak for mig. Mm. Nice. Jeg sidder lige og oplyser mig, så oh my god, du har taget meget wasabi. Jeg kan spise det ren. Du er en kriger i dag. Nej, jeg har taget lige, at jeg kan spise det wasabi ren. Jeg ved ikke, for jeg havde så synes, at nigiri er de mest kedelige sushi. Jamen, jeg har sgu taget nigiri. Men mange elsker nigiri. Skal vi starte med den der? Ja. Okay, den her, det er tempura-rej i, så det er lidt. Er det, hvad hedder det her? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er faktisk bare en rulle med en tempura-rej og ris. Mm-hmm. Det er den alt. Det er og noget tang. Åh, oh, det er meget godt det her. Så kunne vi gemme løsen. I har ikke set hans forhold. Den er fyldt med wasabi. Der er mere wasabi i den, end der er soja. Ej, den løber mine øjne smukker. Så har du ikke spist det ren? Jo, men det kom ligesom en chok, jeg skulle have taget forberedt. Forberedt. Jamen, har du set din næsen? Skål? Prøv at se her, guys. Din skål, den svømmer i wasabi. Prøv at se her. Det her er wasabi. Jeg kan spise det her rigtig godt og vildt. Fik mig. Åh. Åh. Okay, jeg er ude at tale. Ah, nu er det løbet øjne i vand. Var det hårdt? Ja. Nu vil jeg prøve den orange her. Er du ude på at begå selvmord? Nej. Men det er sundt. Det er sundt. Jo, det er sundt. Ingen hjertestop i dag. Mmm. Og nu bruger vi dog. Det er meget anderledes. Nu prøver jeg med det der sovs. Skal du også skille baby? Baby personalkort. Nu prøver jeg nigiri-stykken her. Det er mest boring, men jeg elsker fisk. Mm. Mm. Det mætter egentlig ikke meget, for der er så meget ris i. Ja. Nu prøver jeg sådan en her. Tune. Jeg ved ikke, hvad det er mærkeligt, men det er nede i pinersoffen. Mm. I like. Jeg kan ikke tro, du har spist, inden vi tog ud for at spise. Du mangler den der avocado-taster. Den er bare så kedelig. Ja, enig. Jeg plejer at tage avocadoen af. Men jeg skal tænke på, hvor dyrt avocadoen er. Ja, det siger jeg altid. Den her guys, den er mega kedelig jo, men avocado smager godt. Men ja. Jeg tror, jeg døber ned med pinosauce. Jeg vil høre, at vi lille pinosauce der. Mm. Det er virkelig også godt. Den er god. Mm.
de har kommet meget avocado på, rigtig meget. Og så kom, også kommet noget, noget mayo på toppen. Er det mayo, der er på toppen? Jeg ved ikke, hvad det er, men det, det er den her ovenpå toppen, der er rigtig godt. Let's see and try it. Og sesam på. Så den er ikke så kød, som jeg troede. Men den er stor. Det sagde han også i morgen. Jeg sagde, her er det kun. Hvad synes du om min highlight, guys? Se. Highlight om sleep. Mm. Jeg lader min make-up på kreditere. Er det godt klaret? Du havde det ellers ikke svaret. Nej, jeg havde ikke klaret. Jeg tror bare, jeg havde bare lyst til at... at spise. Så er altid godt. Shine bright. Det er dejligt, har det lige nu der. Men du må gerne spise min. Nej, jeg er for med. Du skal spise den. Ja, jeg vil spise den. Tun er været uddød. Det har jeg ikke engang et andet sted. Hvad? Ja, tun er været uddød. Okay. Det er nu kone, det der. Jeg gætter. Nej, okay, jeg skulle lige så sige, så har jeg bestemt ikke lyst til at spise en ting. Nej, men jeg har læst et eller andet sted, hvor tunet er uddød. Det er nok faktisk det bedste, det gør. Og jeg er så med, at man kan virkelig blive bare ved. Og jeg er også med, som er bare. Du har med sammen alt ved. Det var helt vist den her. Jeg kan bare anbefale, hvis det kan søge den her op. Også fordi der er mega lidt udsigt, og det var så hyggeligt. Og... Mm. Ja, og nu skinner solen. Mm. Kan I se det i vores ansigter? Vi er en stor solstråle. Solen skal masse op i går. Mm. Den follower os. Så må vi næsten ikke have det særligt, hvis jeg er med. Mm. Du har også spist en kram, altså. Nu her. Ja. Nå. Vi pauser lige videoen, guys, og skal lige slå mave, og så hvis vi bestiller dessert, så finder vi selvfølgelig videre. Men hvis vi slår mave, og så kommer vi tilbage og afslutter videoen til jer. Åh, jeg er så med allerede. Og han der, se, lige han der crop top på. Stomach to your own. We take a break. Hey guys, så er vi rykket ud på terrassen her oppe ved Tivoli Hotel with Stick & Sushi. Vi har bestilt dessert, så vil vi gøre for jer. Vi har bestilt os på rygtet populære creme brulee. Du ser her guys, vi skal tage noget to creme brulee. Det er simpelthen, man så kun bestilt tre. Og så har vi bestilt os lækker matcha kage med mascarpone. Så den er grøn og to creme brulee, så vi lige prøver den til jer. Og så vil vi slutte af og sige, at håber I er nyt at finde med i videoen her og på min kanal. Og hvis du kan lide videoen, så kan du thumbs up og kommentere endelig, hvad I vil se fremadrettet. Så vil vi bare lige smage vores creme brulee, inden vi slutter af her, guys. Det ser sådan ud. Cheers. Let's dig in. Åh, prøv at se her. Kan I se? Det klaser på toppen her. Er den god? Nu ser jeg her, guys. Creme brulee. Ja, den er god. Det must have, når man er op til 20 liter og 50 procent her. Det er vi god. Wow. I så fald, så håber jeg, at I nytter at se med i videoen her. Det var helt spontant, vi lavede den. Og jeg håber, I kan lide sådan nogle videoer. Hvis vi lige at lave mukbang, så skal vi nok være lavet. Nå, lad os prøve den grønne kage her til sådan noget ude. Var det cute? Ja. Mm. Jeg er spændt på, hvad du siger. Det er sådan en masse pæn, så jeg. Også mig. Mm. Den er meget grøn. Prøv at se. Green. Den er chokolade. Er du klar? Ja.
Meget specielt. Oh my god, guys, der er chokolade nede på den. Extra chocolate. Nu tager jeg det sidste her, lige her, så tager du det sidste. Der er chocolate nede på den. Det var fantastisk at lave videoen til jer, og det var hyggeligt at have det med at spise noget, som altid. Måske næste gang, hvis I vil gerne have en video, hvor vi er på MASH og spiser, så giv denne video en thumbs up, en big thumbs up. Yes, og så smid kommentarer, hvad vi ser fremadrettet, så laver vi den mukbang til jer. Og ja, og hvis du kan subscribe på kanalen før, så synes du, så tryk subscribe og tryk på ringklokken, så får du en notifikation, når jeg lægger en video op. Og så finder man på Shay Major her, og så ses vi i næste video. Lad os godt blive sådan her. Ciao!